Hej, jeg hedder Halfdan. Og jeg hedder Emil. Enhedslisten det står lige nu til at blive det største parti i København, og det største røde parti fremadrettet overhovedet. Det er vi rigtig, rigtig kede af, så vi har lavet en video, eller vi er i hvert fald i gang med at lave en video, med 10 gode grunde til, at du ikke skal stemme på Enhedslisten. Og en af de gode grunde til, at du ikke lige skal stemme på Enhedslisten, er, at Enhedslisten går ind for en behovsstyret økonomi. Det minder meget om kommunisme, og indbefatter blandt andet, at den private ejendomsret bliver afskaffet. En anden ting det er, at Enhedslisten er meget glad for det, der hedder en voldelig revolution. Eller om end ikke meget glade for, så accepterer de det som et nødvendigt middel for at afsvinge magthaverne al deres magt og alle deres penge. Og så er Enhedslisten ret så udemokratisk. Normalt er det sådan, så når du stemmer på en kandidat til folketingsvalget, så er det den her kandidats overbevisning, som vedkommende går i Folketinget med og ligesom handler ud fra. Sådan er det ikke hos Enhedslisten. Her har man en magtfuld hovedbestyrelse, som træffer alle de vigtige beslutninger, og så er, folketingsmedlemmerne dukker i et stort spil, der er styret af hovedbestyrelsen. En fjerde grund, det er, at Enhedslisten ikke anerkender, at mennesker de grundlæggende bare er forskellige. Et sjovt eksempel på det er deres meget, meget seriøse forsøg på at indføre missoir rundt omkring i København. Et lidt mere tragisk eksempel, det er, at vi meget snart får kvindekvoter i Danmark, hvor en kvinde skal sidde i bestyrelsen, ikke fordi hun er dygtig eller kan skaffe omsætning til virksomheden, men fordi hun ikke er en mand. Og så en femte god grund, det er, at produktionsmidlerne skal overtages af medarbejderne. Det vil sige, at man ude i virksomheder, der har succes i Danmark, som Lego og Jysk osv., der vil det ikke være virksomhedsejeren, som stod som ejer, men så vil det være medarbejderne. Og det vil sådan set betyde, at hele grundlaget for at starte op som iværksætter, det er væk, simpelthen fordi du ikke får noget ud af det i sidste ende. Fordi at du ikke kan få nogen gevinst ud af det, men at du udelukkende løber en risiko, når du starter din virksomhed. Ja, du skulle lige få lang arbejdstid ud af det. Et sjette punkt, det er, at Enhedslisten har en fænomenal dobbeltmoral vedrørende deres rotationsprincip. Og hvad er det lige, det går ud på? Rotationsprincippet i Enhedslisten går ud på, at man altså ikke må sidde i Folketinget i mere end 7 år. Men hvis nu man hedder Johanne Schmidt Nielsen, er rigtig, rigtig god til at stå foran tv'et og skaffe masser af vælgere i København, så kan vi godt gradbøje den regel der alligevel. En anden god grund til at fravælge Enhedslisten er, at Enhedslisten ikke er så gode venner med politiet og heller ikke militæret. Derfor ser man helst, at politiet og militæret bliver afskaffet. En 8. grund, det er, at Enhedslisten fjerner alt incitament til at arbejde. I Kina blev den private ejendomsret ophævet. Det betød, at folk ikke gad arbejde. Jeg tror, det samme kommer til at ske, hvis vi ophæver den i Danmark. Enhedslisten er også kendt for at tage loven i deres eget hånd, hvis de mener, at det går ind for den gode sags tjeneste. Man har blandt andet set før, at der har været et enkelt folketingsmedlem, som er blevet dømt for at overtræde paragraferne i forhold til terror. 114 i terrorlovene, der er. Og så til en 10. men meget god grund herefter. En 10. og meget, meget god grund. I politikken, og vist nok også på live-tv, så vidt vi husker, der bliver det debatteret, hvorfor at landets største virksomheder og børsen og bankerne skulle nationaliseres, og om folk overhovedet måtte eje noget. Og der noterede hovedbestyrelsesmedlem Katrine Toft Mikkelsen i Enhedslisten, at ja, selvfølgelig må folk, der ejer noget, de må gerne eje en tandbørste. Den lader vi bare stå. Nu har vi jo lige lavet en video med 10 gode grunde til, at du ikke skal stemme på Enhedslisten. Men her i ligestillingens navn, så vil vi også gerne lave en video med gode grunde til rent faktisk at stemme på Enhedslisten.